Hvis vi sænker topskatten, vil vi kunne tjene flere, eller vil forbrugerne tjene flere penge. Og når forbrugerne tjener flere penge, vil de i princippet gå ud og købe flere ting. Og når forbrugerne køber flere ting, skaber vi altså en større efterspørgsel på tingene. Og når vi skaber en større efterspørgsel på varerne, vil der automatisk også skulle bruges flere mennesker til at producere varerne. Og når vi skal bruge flere mennesker i arbejde til at producere varerne, vil vores arbejdsløshed også falde. Efterspørgselen, der kommer på varerne, vil øge prisstigningerne, altså inflationen vil stige. Og det hele det med til, at vores bruttonational produkt, altså vores BNP, vil stige i Danmark, og det vil så skabe en økonomisk vækst, tror jeg. Det skaber så også, det hele skaber så også multiplikatoreffekten, og hele det her med at øge efterspørgelsen og få flere arbejde, er også kaldt ekspansiv finanspolitik. Ulempen, altså den negative psykologiske effekt, at føre ekspansiv finanspolitik har, er, at hvis vi fører ekspansiv finanspolitik lige efter en finanskrise, vil det gøre, at forbrugerne stadig vil spare stadig vil spare penge op. De vil stadig forbruge flere penge, men de vil stadig også spare op. På grund af, at de kan være bange for, at der kommer endnu en finanskrise. Yes, og hvis man skal komme ind på det her finanspolitik, som Cecilia snakkede om her før, der kan man komme ind på, at det er en kortvarig løsning. Fordi hvis man kigger blandt andet på Philips-skuren, der kan så aldrig komme herover og kigge. Philips-skuren her, så har vi to akser her. På Y-aksen ser vi inflation, og her på X-aksen ser vi arbejdsløshed. Og det hænger sådan sammen, at hvis man kan enten have lav arbejdsløshed, og så har man en høj inflation, eller omvendt. Så det er en kortvarig løsning, fordi i starten vil inflationen stadig kunne være lav, og arbejdsløsheden vil også kunne være lav samtidig. Det er en kortvarig løsning. Efter et par år vil inflationen typisk stige, og det vil gøre varerne en del dyrere for udlandet at købe, hvilket altså vil betyde, at vi vil have en lavere eksport til udlandet. Og det er ikke noget, Danmark kan overleve på. Så på den måde vil man se, at Danmark vil lide et økonomisk tab på længere sigt. Men på kort sigt til gengæld vil det være med til at sørge for, at Liberal Alliance vil få flere vælgere, fordi de tænker, der er lavere arbejdsløshed, og inflationen vil heller ikke stige, så de vil stadig tjene masser af penge, de udlænder stadig vil købe en masse varer, på grund af, at varerne ikke er steget, på grund af et lavt inflationsniveau. Hej, jeg hedder Gustav. I dag skal vi snakke om magtens ansigter, eller snarere, vi skal snakke om magtens tredje ansigt. Det er det ansigt, der bliver brugt i den form for valgvideoer, hvor part A, i dette tilfælde Liberal Alliance, prøver at påvirke part B, i dette tilfælde vælgerne, til at dele deres holdninger. Habermas er en meget kendt sociolog, og han har fremsat nogle kriterier for en debat, som skal være til stede. En af de kriterier, det er, at det bedste argument, det skal vinde. I denne form for medie, hvor det er envejskommunikation, altså fra Liberal Alliance til vælgerne, så udelukker man muligheden for, at der kommer et modargument, og dermed kan det bedste argument aldrig finde. Så det er et problem med valgvideoen. Liberal Alliance, de er liberalister. Og liberalismen, de går blandt andet ind for mere frihed og individualitet. Og det betyder blandt andet, at de vil have en begrænset stat og en lille offentlig sektor. Og deraf kommer, at man betaler mindre skat. Og når man betaler mindre skat, har man automatisk flere penge at snolde for. Det vil sige, at man har flere penge, du kan gå ud og bruge, fordi du betaler mindre af din løn. Og det hænger i princippet sammen med det her individsyn, som for liberalismen individet er stærkt og fornuftigt, og derfor også kan klare sig selv, når man nu er afhængig af selv at kunne gå ud og tjene til penge for at kunne leve. Og at man skal arbejde for de offentlige ydelser, som pludselig ikke er gratis, hvis man tager udgangspunkt i den liberalistiske idé om stat osv. Så har vi også det her med adskillelse af stat og økonomi. Blandt andet, der har vi her eksemplet med registreringsafgiften, som jo egentlig betyder, at regeringen de tjener penge på, at vi køber biler. Og det hænger ikke helt sammen, fordi at hvis man skulle adstille stat og økonomi, så skulle regeringen ikke kunne tjene på, at vi går ud og køber. Og derfor går Liberal Alliance også ind for, at vi skal fjerne registreringsafgiften. Dog er Liberal Alliance det, man kalder socialliberalister. Det vil sige, at de accepterer altså velfærdsstaten og har accepteret, at det er nødvendigt til en vis grad for, at vores samfund kan fungere.
derfor nævner de også, det kommer vi dog ikke ind på i videoen, men de går ind for, at vi blandt andet skal styrke vores sundhedsvæsen, og der skal altså stadig være visse offentlige ydelser, men dog skal vi betale mindre skat. Go. Yes. Nu har vi snakket her om liberalisme, så vi går ind på Molins model, som er med til at sørge for et valg af standpunkt, så man kan få en bedre forståelse af det her. Der kan man så komme over og kigge på den her en af faktorerne her, interessefaktoren. Det er en faktor, der har grundlag i ens politiske ideologi, hvor Liberal Alliance går sjovt nok helt for liberalisme. Og der kigger de meget på det her, at folk skal have frihed, ikke betale så meget skat, derfor de er meget mod topskatten blandt andet. Og så skal der også være en natvægterstat, hvor staten ikke blander sig for meget, blandt andet i økonomi. Og så er der blandt andet den næste faktor, opinionsfaktor, som jeg koncentrerer sig om, hvad er populært i samfundet. Det kan blandt andet komme ind på det her, som vi nævnte før, med at man gerne vil fjerne bilafgiften. Fordi folk, eller vælgerne rettere sagt, er træt af, at jeg skulle blandt andet betale 180% ekstra for en bil, når udlandet får det til den normale pris. Så det, der går ind og kigger på, hvad er der populært i samfundet, og så tager det, og så laver de deres politiske standpunkt ud blandt andet for det her, for at få flere stemmer hjem. Og det kan de blandt andet også gøre ved, at de ikke har været. Nu kan man så kigge på den tredje punkt her, parlamentaristisk faktor. Det er en faktor, der går ind på at kigge på samarbejdspartnere og modstandere. Nu har det her parti aldrig været i en regering før. Og som jeg ved, så har de blandt andet heller ikke nogen samarbejdspartnere. Det kan måske være noget med Venstre, som også er et liberalistisk parti. Men de kører på det her, og det betyder, at de har ikke noget særhensyn, de skal tage til folk. Så hvis de har lyst til at ændre deres politiske standpunkt, det skal bare ikke lappe over et gamle, de har i forvejen. Det skal ikke modstride hinanden. Men det er ikke sådan, at de skal tage hensyn til alle partier. Hvis nu Enhedslisten blandt andet siger, at alle skal i udlændingepolitik, alle skal ind i landet, og de vil samarbejdspartnere, så kan de liberalisme ikke lige sige, at det er kun dem, der kvalificerer sig gennem en prøve, der må komme ind i landet. Så strider det mod hinanden. Det må man ikke gøre. Så det her det er altså frit slag på hylden. De fører den politik, de gerne vil føre, uden det kommer til at træde over en anden samarbejdspolitik. Og der så kan man så kigge på den sidste personfaktor. Det er så der, hvor det går ud på, at de ledere, man har i partiet, er troværdige personer. Og der har man blandt andet ham her, Joachim B. Olsen, som er en meget kendt person her i Danmark, tidligere Danmarksmester i kuglestødning. Han har et meget godt public image i samfundet. Og det er blandt andet derfor, de også har taget ham, fordi han virker som en troværdig person hos folk. Og så har han blandt andet også været igennem det her, en sag for nogle år siden, der hedder Carina-sagen med noget fattighedsproblem, hvor han så faktisk fik trynet Østlund fra SF ned i hendes spørgsmål, hvad det hedder fattigdom. Så det har skabt en stor troværdighed hos ham og deres politik. Så det er blandt andet det. Ja. Næsten det samme som Molin-modellen, det kommer Kåre Strøm ind på i hans teorier. Han har 3 teorier, der hedder policy seeking, vote seeking og office seeking. Policy seeking hænger bund og grund sammen med den her ideologiske kasse, som vi også ser i Molin-modellen, hvor Liberal Alliance kører deres liberale politik for på den måde at skaffe deres liberale vælgere. For eksempel kunne det være noget med skatter og afgifter, som vi blandt andet også nævner i videoen før. Så har de det her vote seeking, som minder meget om vores opinionsfaktor i Molin-modellen. Og ved blandt andet at komme ind på sådan nogle emner som registreringsafgiften og sådan generelt bare mærkesager, som fylder meget af befolkningen og som påvirker mange danskere, får de på den måde mere hype omkring partiet, og de får på den måde mere opbakning. Blandt andet folkeskolereformen er noget, som ligger samtlige forældre på scenen, og derfor er det klart, at når Liberal Alliance går ind og vil snakke om folkeskolereformen, så får de dermed opmærksomhed fra forældre. Og med topskatten, som også er sådan en slags grundsten, altså der er rigtig mange, der snakker om den i forbindelse med de her politiske valgkampagner. Der har vi næsten hver 10. dansker, altså cirka 500.000 danskere, som betaler topskat, og derfor ligger der også rigtig mange på scenen, at Liberal Alliance pludselig vil sænke topskatten. Og som også kan nævne registreringsafgiften, som er 180% af en bil. Det påvirker også rigtig mange mennesker, fordi vi alle sammen har biler osv. Så når de vil fjerne den, er det selvfølgelig klart, at der er mange, der vil kigge til Liberal Alliance, når de skal stemme her ved folketingsvalget snart. Det er også relevant at tale om Minerva-modellen. I Minerva-modellen har vi formet som sådan et koordinatsystem, hvor vi har 2 modsatrettede modsætninger. I nord har vi de moderne værdier, og i syd har vi de traditionelle værdier. Så har vi også i øst og vest, og i øst, der har vi de mere materialistiske værdier, hvor i vest har vi de mere idealistiske værdier.
den er opdelt i sådan 4 farver, og i det blå hjørne er deroppe Venstres vælger ligger, og blandt andet også Liberal Alliances vælgere. Fordi det er deroppe, at de har den højeste uddannelse, den højeste sans for kultur, og økonomisk set er de også deroppe, man har alle pengene. Altså de blå sætter mere pris på de materialistiske ting, og de mere moderne ting. Minerva-modellen er en viderebygning på Bourdieu's tanker omkring habitus-begrebet. Hvor habitus er det her med de indlærte koder, som ligger rammerne for handlingerne i hverdagen og den måde, man er på som menneske. Og det, altså alt i hverdagen påvirker menneskets habitus og er med til at skabe ens habitus. Bourdieu han taler også om de her 3 kapitaler, altså socialkapitalen, økonomisk kapital og kulturel kapital. Den sociale kapital er ligesom de sociale netværk, mennesket har, altså slægtskabsrelationerne med mere. Altså det er sådan noget, det der har den betydning for den enkeltes magtplacering. Hvor den økonomiske kapital er det mest åbenlyse og materielle, altså vores ressourcer, de ting vi ejer. Og det har så med vores penge og vores indtægt eller vores indkomst at gøre. Den kulturelle kapital er ligesom viden og uddannelsen. Altså det handler om de handlingsorienteringsmuligheder, man har som menneske, og dem man bruger i hverdagen. Og det bliver alt sammen udført gennem vores uddannelse. Og som sagt, så ligger Liberal Alliance i det blå felt i Minerva-modellen. Det vil sige, at det er dem med den højeste kulturelle kapital, den højeste økonomiske kapital og den højeste sociale kapital.